Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Ja, velkommen til. Jeg hedder Bjarke Møller. Jeg er 52 år, og jeg er direktør i Tænketanken Europa og meget optaget af, hvad der sker rundt omkring i Europa og ikke mindst i EU. Og det er det, jeg beskæftiger mig med til dagligt. Jeg er far og har 3 børn og gift med en spansk kvinde, og det har jeg været i over 25 år, så det er efterhånden lang tid, at jeg har været en del af Europa på den måde. Og jeg har fået et spørgsmål, hvilket land bliver det næste, som laver et Brexit? Det ved jeg faktisk ikke, det kan man jo spekulere over. Mange de tænkte jo, da vi fik Brexit-afstemningen i Storbritannien, hvor briterne besluttede for at forlade EU, der tænkte jo mange, at så er der kommet flere lande, der følger efter. Lige nu har vi jo set i forhandlingerne, at der er jo 27 lande, som står sammen i EU, stadigvæk forhandler ens og har klare krav til briterne. Så der har ikke været den splittelse, som man frygtede. Så jeg tror ikke, at der er andre lande, der følger efter. Det har også været ret komplekst at se, hvad der er sket i Storbritannien. Det er næsten kaos nogle gange. Men hvis der er et land, der står for tur, så er det måske... Det kan være Italien i øjeblikket. De laver meget ballade. Det kan være Ungarn. Men jeg tror faktisk, at de fleste lande vil blive EU, og jeg tror ikke, at der er nogen, der lige står i kø for at gentage det, som briterne har prøvet. Så har jeg fået et spørgsmål fra Helle, og giver det virkelig stadig mening for danskere som os at være med i EU? Giver vi ikke mere, end vi får? Jo, det er der sikkert nogen, der føler, fordi EU er jo ikke noget, man beskæftiger med sig til dagligt, ikke? Og man har sit arbejde, og man passer sin ting, og sin familie, og sine venner, og sådan nogle ting. Og man tænker ikke over, hvad EU giver Danmark. Så det er der sikkert mange, der tænker, at det er noget, der sker dernede i Bruxelles, og hvad skal vi egentlig have alt det bøvl for? Der er jo rigtig mange krisetopmøder og sådan noget, så det kan jeg godt forstå, at du spørger om, Helle. Men vi må bare sige, at i dag er der ikke så mange danskere, der vil ud af EU, og det tror jeg hænger sammen med, at vi har fået fred og sikkerhed i Europa. Landene går ikke i krig med hinanden mere i Europa. Vi har aldrig haft så meget velstand og sikkerhed, som vi har i dag. På det europæiske kontinent bor vi i måske på det sikreste kontinent i hele verden. Og så kan vi jo se Danmark, vi får rigtig mange penge ud af at være med i det indre marked. Den danske økonomi tjener omkring 100 milliarder kroner om året på at være med i det indre marked, og det giver en lønmodtagerfamilie cirka, har man regnet ud, 65.000 kroner om året netto i gevinst. Og så betaler du selvfølgelig nogle penge i medlemsbidrag for at være med i EU, og hver eneste dansker betaler et beløb, der svarer til omkring netto 87 kroner om måneden. Så foreløbig ser det ud til at være en god handel for Danmark. Og så er der et andet spørgsmål på sms, der snakker med en EU-hær. Og burde man ikke gå ind for global nedrustning i stedet for? Det synes jeg er en rigtig god idé med global nedrustning. Nu ved vi jo ikke, hvad der kommer til at ske. Nu har vi set, at Donald Trump, USA's præsident, har truet med at trække USA ud af den her nedrustningsaftale, som Gorbachev og Ronald Reagan i sin tid lavede. Og der er en masse usikkerhed omkring Europa. Man ved ikke rigtig, hvad Putin han kan finde på i Rusland, og Erdogan i Tyrkiet ved heller ikke rigtig, hvor vi har. Kina er blevet en supermagt økonomisk og opruster ret kraftigt. Så det er lidt svært at forestille sig, at vi bare sådan kan få en stor fredsproces med masser af nedrustning. Der er masser af uro derude omkring. Og der tænker jeg, at vi også skal spørge os selv om, hvordan forsvarer vi vores land og vores kontinent og fastholder der fred og sikkerhed. Og det er noget, som rigtig mange EU-politikere spørger sig selv om i øjeblikket. En række europæiske lande har, blandt andet den franske præsident Emmanuel Macron, har slået til lyd for, at man bør sikre, at EU har en stærkere samarbejde på forsvarsområdet. Og det er noget, der optager Tyskland og Frankrig og flere andre lande. Fordi man er ikke sikker på længere, at Donald Trump og USA vil forsvare os igennem NATO, som man hidtil har været ret sikker på, og det vil vi have været sikre på siden 2. verdenskrig. Så det er en helt ny situation, vi står i, og det skaber en masse uro, og derfor er der nogen, der foreslår, at man skal have tættere samarbejde. Men så er det ikke en EU her, det er det, der spørges om her. Det er ikke en EU her, det er et samarbejde mellem nationalstater, som samarbejder om at dele forsvarsopgaver og finde nogle løsninger på den udfordring, vi har globalt. Og det kan Danmark så ikke være med i. Vi har et forsvarsforbehold, men de andre lande, tror jeg, går videre af den vej.
Og så er det, Frederik, hvad laver du som direktør? Holder du møder med politikere? Ja, det gør man jo en gang imellem. Altså, vi har for eksempel her i Tænketanken inviteret alle spidskandidaterne til Europaparlamentsvalget, der holdes næste år i maj. Dem har vi inviteret til møder i Tænketanken for at høre, hvad det er for nogle dagsordner, de partierne vil sætte. For også at finde ud af, hvad er det for nogle sager, som er vigtige, at der kommer noget oplysning omkring. Det er sådan, en tænketank laver jo. Vi forsøger at lave oplysninger, prøver at oplyse sagligt og faktabaseret om de forskellige sager, der er i EU. Og derfor er det vigtigt for os at vide, hvad alle partier, både ja-partier og nej-partier, mener om EU og hvad for nogle sager, der optager dem. Fordi det tænker vi, at det bliver store dagsordener op til Europaparlamentsvalget. Så det prøver vi at holde møder med politikere. Vi også holder konferencer. Vi havde en konference om Brexit, altså UK's udtræden, Storbritanniens udtræden af EU, her for nylig, og hvor Anders Samuelsen var på besøg og holdt en tale. Og vi har også haft, i år har vi haft statsministeren, der havde en europatale holdt på et arrangement, vi holdt. Så vi har indimellem ministre, der kommer på besøg, og også alle partier har været oppe i paneler og sådan nogle ting. Så vi inviterer dem med til vores arrangement, uanset om det er ja-parti eller nej-parti. Jeg synes, det er vigtigt at lytte til, hvad partierne siger, og hvad det er for en dagsorden, de sætter. Ja, hvad er Tænketanken Europa, spørger Marianne. Ja, hvad tjener I penge på? Vi tjener faktisk ikke nogen penge. Vi er en lille fattig tænketank, vil jeg sige, som vi har 5,5 medarbejdere, og prøver at følge med i de forskellige dagsordener, der er. Vi skal ikke tjene penge. Vi er non-profit. Vi er stiftet af Dansk Industri og COI, som er Dansk Metal og en række organisationer på lønmodtagersiden. Så vi er en tænketank, som repræsenterer begge sider af arbejdsmarkedet, og det er helt unikt. Der er ikke nogen tænketank i Europa, som omkring europæiske forhold, der er stiftet af begge parter på arbejdsmarkedet, så det er anderledes. Og vi skal ikke tjene nogen penge. Faktisk har vi snarere givet underskud end overskud, så det er hårdt arbejde at være tænketank. Det er ikke nogen stor profitforretning, som man nogen måske går og forestiller sig. Hvordan sørger I for at inkludere de forskellige synspunkter på EU? Det gør vi blandt andet, når vi har konferencer og inviterer både ja-partier og nej-partier. Vi synes, det er vigtigt, at begge sider af debatten er til stede, også dem, der er i tvivl. Vi laver undersøgelser, hvor vi spørger danskerne om, hvad de mener om EU, og vi prøver at finde ud af, hvad der optager folk. Vi laver fokusgrupper og prøver at spørge ind til, hvad der er nogle følelser og ting, som påvirker deres beslutninger omkring EU. Vi synes, det er vigtigt at lytte til, hvad det er af forskellige dagsordner og holdninger derude. Og så prøver vi at kondensere det og sammenfatte det i nogle notater og nogle papirer. Og så opstiller vi forskellige løsningsforslag, og vi kommer også i tv og forklarer os. I går der var jeg Godmorgen Danmark, og nu sidder jeg her i DK4, og i går aftes var jeg ude i et forsamlingshus ude på Sydsjælland. Jamen altså, så vi laver mange forskellige ting og prøver at få debatten bredt ud til mange. Så er der et spørgsmål om, hvad vi kan inkludere de forskellige synspunkter på EU. Jamen altså, det er jo et spørgsmål, som vi synes er vigtigt. Og det er vigtigt, at vi hele tiden lytter meget til, hvad der bliver spurgt om. Også på vælgermøderne og de debatmøder, som konferencer vi holder. Så det er et godt spørgsmål, og jeg synes, det er vigtigt som tænketank at have slå ørerne ud. Så er der et nyt spørgsmål, og det er, kommer en tænketank også borgere til gode, spørger Peter. Tja, det ved jeg ikke, det må du selv vurdere, Peter. Altså, vi prøver at fylde debatten ud, vi prøver at løfte dagsordenen, vi prøver at blande os, når der er nogen, der siger, at der er noget, der er forkert. Der var for eksempel på et tidspunkt en historie om, at der var to amerikanske kvinder, der blev dræbt i Københavns Havn på grund af en vandscooterulykke, og angiveligt så er den frie bevægelighed fra EU, der var skyld i den her misere, at de blev dræbt. Og der må vi så gå ind og oplyse om, at der er faktisk et forbud mod at sejle en vandscooter i Københavns Havn, og der er ikke noget forbud i EU mod at køre med vandscooter, også i nære områder til kysten. Det er noget, som de enkelte medlemsstater selv bestemmer. Så vi prøver også nogle gange at udrede tråden og finde ud af, hvad der er fakta og hvad der er forkert i debatten. Så det tror vi er godt for folkeoplysningen. Og der er jo rigtig mange, der blander sig i EU-debatten med alle mulige holdninger, og vi er så endnu en stemme. Og hvis folk synes, det er fornuftigt, det vi siger, så håber vi, at de også lytter en gang imellem.
Men de kan selvfølgelig også bare lukke ørerne. Det er man også velkommen til. Det kan vi ikke forhindre folk i. Bodil spørger, hvad skal EU gøre ved de medlemslande, der ikke lever op til deres demokratiske forpligtelser? Det er et super vigtigt spørgsmål, fordi i øjeblikket er der en strid med blandt Polen og Ungarn, som bryder nogle af de fundamentale rettigheder, der er i fællesskabet, og nogle ting, som står i traktaten, som de skrev under på, da de trådte ind i fællesskabet efter Berlinmurens fald. Ungarn, der har man et problem med blandt andet for eksempel uafhængige universiteter, som bliver forfulgt og nærmest drevet ud af landet. Journalister, som bliver udsat for chikane og fængslinger. Og det er en stor udfordring. I Polen har vi senest haft en debat om regeringen, som har forsøgt at blande sig i domstolenes virke. Og det er meget vigtigt i et demokrati, at man har uafhængige domstole. Der kan vi ikke have, at politikerne bestemmer sig for, at nu skal man bare fyre en dommer, fordi man ikke bryder sig om de domme, han eller hun kommer med. Der skal man jo følge loven, og det er vigtigt, at man holder de regler, der spilleregler, der er sat af forfatningen og i lovgivningen, så politikerne ikke blander sig i domstolen, så vi har en uafhængig retsstat. Så det er vigtigt, at EU prøver at gribe ind i forhold til det der. Problemet er, at man har ikke rigtig muskler til at gøre det, og det er det, der er svært. Og der har kommissionen så forsøgt at vride armen rundt på ryggen af Ungarn og Polen, og det ser ud til, at i Polen, der begynder de at flytte sig lidt. I sidste instans, så kunne man jo true med at trække pengene væk. Og det er noget af det, som der er nogen, der har talt for i forhold til Viktor Orbán i Ungarn. Fordi det er sådan, at han har tjent rigtig mange penge på EU og får stor støtte fra EU. Og det, man har set i Ungarn, det er, at en del af de penge, altså også kommer hans egen familie til gode, og de fører kampagner mod Bruxelles for EU-penge. Og det virker helt forrygt, men det er faktisk noget af det, der er sket. Og der tror jeg, at hvis man begynder at presse ham lidt på pengepungen, så kunne det godt være, at han begynder at opføre sig sådan inden for de spilleregler, som han selv og hans land skriver under på, da man trådte ind i EU. Og det synes jeg er vigtigt, at man gør. At man følger de regler, der er sat. Hvorfor kan jeg ikke købe en bil i Tyskland og bruge den fast i Danmark, når vi begge er med i EU? Jo, det må du spørge politikeren på Christiansborg om. Det er, at du kan godt bruge nogle måneder, hvis du kommer fra et andet land og bosætter sig der, men så skal du altså betale skat i det land. Skat er stadigvæk et nationalt anliggende, og i Danmark har vi høje bilafgifter. Det er den måde, vi indretter os på i Danmark. Og det skal alle indrette sig efter. Der kan man ikke bare tage til Tyskland og købe en billig bil, for der er skatten meget lavere. Så skat, det er noget, man betaler det sted, man bor. Og det kan de andre lande ikke blande sig i. Og det, derfor kan du ikke bare gå ned og hente bilen nede i en butik nede syd for grænsen, og ligesom vi kan købe billige øl og sodavand dernede. Der er lidt nogle andre spilleregler. Har EU-sanktioner mod Rusland hjulpet? Ja, det kan man jo spørge sig selv om. Der er nogen, der mener, at de skal fjernes, de sanktioner. Sagen er jo, at Rusland invaderede Krimhalvøen, har besat Krimhalvøen, og også støttet nogle grupper i det østlige Ukraine, og dermed overtrådt de spilleregler, som vi har sat i Europa, nemlig at man skal altså, nationalstatens grænser er ukrænkelige. Man kan ikke bare invadere et andet land, som man har lyst til. Så derfor lavede EU nogle handelssanktioner, og det var alle landene enige om, at der skulle laves handelssanktioner. Så har der været lidt kurre på tråden, når der er nogen, der har foreslået, at man skal gøre op med de handelssanktioner, og det har jo ramt landbruget og også nogle virksomheder, der eksporterer meget til Rusland hårdt, og færøske fiskere har lukreret på det, fordi de er ikke omfattet i de sanktioner. Men altså, det kan jo ikke nytte noget, at Putin bare bruger musklerne og invaderer andre lande. Så om det så har virket, det kan man så spørge sig selv om. Altså, Putin er der stadigvæk, og han truer jo forskellige steder og opfører sig nogle gange på kanten af, hvad vi synes er i orden. Men det rammer russisk økonomi, og på et eller andet tidspunkt håber man jo på, at han bliver lidt blødgjort og giver op på det her. Men det er selvfølgelig svært at gennemføre handelssanktioner og tvinge et stort land til at bøje nakken. Det er det. Specielt et land som Rusland, der har en stor historisk stolthed og alt det der. Så er det Geo. Kunne man ikke lave en EU-taskforce nu, hvor landene ikke taler sammen, så man kan indhente de der 410 milliarder? Jeg tror, du tænker på den der KMX-skandale.
Altså, jeg er rystet. Altså, jeg er simpelthen rystet. Jeg sad og så den på DR. Det er jo forfærdeligt. Altså, at der er mennesker, der er så grådige, at... det er jo 20, der på kynisk vis har udnyttet nogle huller i skattelovgivningen i de enkelte medlemslande. Og der er der brug for, at man får ryddet op i det her, og de folk, der er ansvarlige bag det, både i de advokatfirmaer og de store banker, som har været involveret i det, de folk, som har spekuleret i at tage almindelige borgeres penge, penge, der kunne have gået til børnehaver og sygehuse og daginstitutioner osv., til pensionister. Jamen, det er jo farligt, at den slags skal ske. Og der er problemet så. Altså, det er fint nok at nedsætte en taskforce, men der skal også være en straf. Altså, fængselsstraf tror jeg er vigtigt, at nogle af de der jakkestribede folk, jakkeklædte folk, som de skal have en fornemmelse af, at de kan komme i fængsel. Det er også et spørgsmål om, at man er nødt til at være bedre til at informere medlemslandene imellem. Altså noget af det, som er jo helt forrygt at se, det er jo, at i Tyskland, der har man jo flere år før, at der var en mand, som røvede 12,7 milliarder kroner fra den danske statskasse på sådan nogle udbytte skattebetalinger, at han fortsatte sin virksomhed efter, at man i Tyskland faktisk opdagede, at der var en idé om, at man kunne snyde staten i en række EU-lande herunder Danmark. Og der burde de tyske skattemyndigheder selvfølgelig informeret. Problemet er bare, at der ikke er nogen EU-regler, der tvinger og forpligter Tyskland til at gøre det. Og det er det, der er problemet. At man ikke har en automatisk indberetningspligt. Slet ikke for det folk, der kommer fra tredje lande, altså uden for EU, der laver den slags numre. Og det er sådan noget, man har brug for at få. EU har fået gjort op med bankhemmeligheden og i en række lande, som man før troede var umuligt. Man har fået en bedre deling af information om, hvad folk, rige mænd, gemmer på hemmelige bankkonti. Man forsøger at gå op med skattely. Man gør rigtig mange ting i øjeblikket. Men problemet er, at de nationale skatteregler nogle gange strider i alle retninger. Der er nogle huller i skattelovgivningen, som gør, at der er folk med meget stor magt og meget masser af kapital, der kan hyre meget dygtige rådgivere til at snyde. Og det er man nødt til at få lukket de huller, og man er nødt til at samarbejde med mere i EU om at få stoppet den slags, fordi det er andre svineri. Så er det med det, at det ikke er en falliterklæring for EU, at finansskandaler bliver ved med at finde sted. Jeg synes, det er en falliterklæring for vores samfund, at vi har det her. Altså, vi havde jo finanskrisen, og så har vi været udsat for hvidvaskskandaler, og vi har været udsat for seneste skattesnyd i et omfang, som man aldrig nogensinde havde forestillet sig kunne finde sted. Jeg tror, der er brug for en større hovedrengøring i finanssektoren. Det er vigtigt, at man også får nogle regler, som er enklere, således at der ikke er så mange skattehuller, altså fjerne alle skattehullerne. Så tror jeg, det er vigtigt, at i forhold til selskabsskat, at EU får mulighed for at lave et fælles grundlag for, hvordan man opkræver selskabsskatten. Det er noget af det, man drøfter i øjeblikket, og formodentlig bliver enige om at få sådan en fælles skattebase for det. Fælles regelsæt for, hvordan man opkræver selskabsskat. Jeg tror personligt selv på, og det er også noget, vi foreslår i tænketanken, at vejen frem vil være, at man erkender, at vi lever i en global økonomi, hvor virksomhederne, store transnationale virksomheder, faktisk betaler mindre i skat end små og mellemstore virksomheder. Og det er ikke godt, og det er ikke godt for følelsen af retfærdighed. Jeg tror, det er vigtigt, at man laver et system, hvor at man har en fælles europæisk selskabsskat, og så resten af skat, den kan ligge i nationalstat, men selskabsskat i forhold til store virksomheder, der handler på tværs af grænserne, den bør være fælles, opkrævet samlet. Og så kan man eventuelt bruge pengene til at nedsætte medlemsbidraget til EU, eller bruge det til noget andet fornuftigt. Men jeg tror, det er vigtigt, at man har én sats. Det må godt være lavere end i dag, men der skal være én sats, så der er ikke nogen, der snyder, og der må ikke være nogen huller. Fordi så er der fælles spilleregler for alle, så store som små virksomheder kan få lov til at betale det samme i skat, og så folk ikke bliver snydt. Og det er enormt vigtigt at få stoppet det her, fordi folk vil ikke stå model til det her i længden. Men jeg synes, det er for let at bare skyde skylden på EU. Det er også et problem, at nationalstaterne klamrer sig til deres skattemagt. Problemet er bare, at den globale økonomi har udviklet sig helt vildt hurtigt, og der er det vigtigt, at man også får tidssvarende regler, en lovgivning, som kan følge med, og det gør den altså ikke i øjeblikket. Så er der et spørgsmål om, hvilke lande, som jeg forventer, bliver optaget i EU i fremtiden. Ja, det er jo, der er i hvert fald forhandlinger med flere lande på Balkan, der ikke er kommet med i fællesskabet. Altså, vi har fået optaget Kroatien og Slovenien fra det gamle Jugoslavien, men der er flere, der står i kø.
og Serbien og Bosnien og flere andre, Kosovo, vil gerne med i fællesskabet. Og det tror jeg vil ske inden for en årrække. Men det kræver, at de også lever op til de regler, der er i fællesskabet. Og det var en langvarig proces, da de øst- og centraleuropæiske lande kom med i EU. Og nogen følte måske, at det gik lidt for hurtigt. Og der er stadig nogen, der er bekymret over sideeffekterne af den udvidelse mod øst i sin tid. Men der tror jeg altså, at vi må også erkende, at det er vigtigt, at nogle af de lande på Balkan, der ikke for forfærdeligt mange år siden lå i borgerkrig med hinanden, og vi så etniske udrensninger, forfærdelige udrensninger i dele af det gamle Jugoslavien. Bosnien, Sarajevo var en tragedie. Og der fik vi jo en voldsom flygtningestrøm på grund af det. Jeg tror, det er vigtigt, at man kommer tilbage til det, som EU kan, nemlig at skabe fred. Og der tror jeg, det er vigtigt at få dem, at de får et ikke kun et perspektiv om medlemskab af EU, men bliver en del af EU, således at de også får en mere civil og stabil ramme om deres samfund, og således at folk ikke igen begynder at rive hovedet af hinanden og gå i krig med naboer og anden etnisk herkomst, men faktisk finde ud af at leve sammen og begynde at handle med hinanden, i stedet for at gå i krig med hinanden og handle med hinanden. Og derfor håber jeg, at Balkanlandene, de sidste Balkanlande, også kommer med i fællesskabet. Til gengæld så tror jeg ikke meget på Tyrkiet. Tyrkiet er inde i en autoritær udvikling. Det er heller ikke en del af i mit verdensbillede. De har selvfølgelig fødderne lidt inde i Europa, qua Istanbul, men det meste af Tyrkiet ligger på kanten mellem Mellemøsten og Europa. Og jeg mener ikke, at Tyrkiet har perspektiv om at komme med i EU, og ikke rigtigt er et land, der kan leve op til de medlemskrav. Så der vil jeg nok sige, der vil jeg nok stå en trækken grænse. Så er der Ukraine, som på sigt måske også kunne blive et medlemsland, men med alt det, der sker med Rusland og Putin, så kan det tage meget lang tid. De har fået en handelsassocieringsaftale, og den de er glade for. Det kan være til at skabe øget velstand for dem ved at handle mere med EU-landene. Men jeg tror, at det bliver svært at se ret mange flere lande komme med i fællesskabet. Bortset fra Balkan, som jeg er helt sikker på, vil komme med i fællesskabet inden for måske en 15-årig periode. Så bliver jeg spurgt om, hvad der ifølge os er EU's vigtigste opgave lige nu. Altså jeg synes, den allervigtigste opgave lige nu, det er at få sikret, at vi får ryddet op i den her finansskandale, som har chokeret os alle. Der må gøres noget, og der må en bedre lovgivning til. Noget andet, noget, som jeg synes er vigtigt, at vi får adresseret, det er jo, at flygtningekrisen. EU har fået antallet af migranter og flygtninge, som kom ind over Middelhavet. Det var jo et chok for mange, da det skete i 2015. Det var lidt som Europa sendte i september. Da de kom ind i Europa, og over 1 million mennesker vandrede op igennem Europa på motorveje og sådan noget, der følte jo folk, at lov og orden brød sammen. Og det, der er sket siden da, det er jo, at tallet er bragt markant ned. Vi er jo faktisk her, hvor i år, der er der ikke kommet mere end 100.000 ind over Middelhavet. Altså vi er, måske har vi fået nedbragt tallet med 90-95%, afhængig af, hvordan året udvikler sig. Og det er et markant resultat, og det skyldes, at man lavede en aftale med Tyrkiet. Man betaler Tyrkiet for at stoppe strømmen fra Mellemøsten, så der ikke kommer flere til Grækenland, og folk bliver sendt tilbage. I Libyen træner man kystvagten, har fået lukket af. Man har operationer i Middelhavet, så man har ved at få styr på de ydre grænser. Og det kan vi også se på asylansøgertallet i Danmark. Det er jo faldet mærkbart. Vi er jo helt nede på tal fra 2008 nu i antallet af asylansøgere til Danmark. Så vi er langt før kriseårene, og det har været til at skabe mere ro omkring den debat, men det betyder ikke, at der er en stor udfordring. Udfordringen er, at der er en række lande, der laver midlertidig grænsekontrol ved de indre grænser, hvor vi egentlig skulle bare handle med hinanden. Så nu har vi en situation, hvor Danmark har en grænsekontrol ved den tysk-danske grænse, og det er jo egentlig paradoksalt, fordi det er vores største eksportmarked. Det er jo med til at finansiere vores velfærd og vores velstand. Men der har vi altså valgt at have en midlertidig grænsekontrol. Det sker, fordi regeringen mener, at der er en frygt. Dels for et nyt flygtningepres. Det er der ikke i øjeblikket, fordi de ydre grænser er løst. Og så frygten for terrorisme. Men der har vi også set, at antallet af terrorattentater er faldet i Europa. Vi har færre dødsfald i 2017. Var der 68 dødsfald i hele Europa. Ikke det eneste i Danmark.
De lande, der er hårdt ramt, det har været Frankrig og Storbritannien, mens de andre lande stort set ikke har ret meget terror. Og der er faktisk meget mere terror tilbage i 60'erne og 70'erne fra separatistbevægelser og yderliggående venstreorienterede og højreorienterede terrorgrupper. Så der er ikke ret meget terror tilbage. Politiet har et tæt samarbejde i Europa via Europol og via antiterror samarbejde der. Efterretningsvæsenet deler information og data, så man er faktisk ved at få rigtig godt styr på terrorismen i Europa. Så de to argumenter, som regeringen anvender for midlertidig grænsekontrol, dem synes jeg ikke personligt, hvis jeg kigger på tallene, at man kan dokumentere, at der er hold i det. Og det er den diskussion, man har nu, hvor kommissionen jo så foreslår, at man måske skal komme den her midlertidige grænsekontrol til livs. Og der er der sådan en hindring, fordi i Danmark, der er der valg, og der er der valg inden næste år, og der kan det måske være attraktivt at have en midlertidig grænsekontrol, fordi et flertal af danskerne er for den midlertidige grænsekontrol, og synes, den beskytter os. Men det tror jeg ikke holder i længden, fordi som sagt, de ydre grænser er der kommet styr på, og antallet af terrortrusler og terrorattentater er faldet mærkbart, og vi har ikke haft nogen dødsfald i Danmark i 2017 og 18, og jeg håber også, det fortsætter på den måde. Så er der Gitte, som spørger, hvor havner alle de bødepenge, som Google, Apple og medicinalfirmaerne skal betale til EU? Jo, det er jo, du henviser Gitte til Margrethe Vestager, som er konkurrencekommissær, Danmarks kommissær i EU, og hun har gjort et kæmpe stykke arbejde med at få de her store selskaber, som har betalt meget, meget lav selskabsskat, og få dem trukket ind og uddelt nogle store bøder til dem. Og det var blandt andet sager om, at de har betalt, nogle af dem betalt kun få promille i skat, hvor de skulle have betalt i hvert fald et tocifret 12, mindst 12,5% i Irland og andre steder mere. Og det har også forvaret mange borgere, men så har Margrethe Vestager jo som grebet til og virkelig gået helt ind til kanten og virkelig udstedt nogle store bøder. Bøderne kommer ned i EU's budget og kommer til gavn for de fælles projekter, der er i fællesskabet. Og så er det så spændende at se, om de holder, fordi hun har udstedt nogle bøder, men det skal hun, der er en retssag for nogle af dem, og der er det ikke afgjort endnu, om hun kan bære sagerne igennem over for dommerne. Og der må vi jo så se, hvordan udfaldet bliver på de sager der. Så er det Josefine. Hvilke forskelle kan vi se i danskernes holdning til EU? Der er masser af forskelle. Altså, det vi bare kan se, det er, at der er forskel mellem unge og gamle, mellem mænd og kvinder. Det er sådan, i år, der er der sket et nybrud. Kvinderne for første gang er blevet mere positive i synet på EU end mændene. Og vi kan se, at cirka 8 ud af 10 danskere synes, at EU er en god ting og en fordel for Danmark, og vores medlemskab er en fordel for Danmark. Og der kan ske en stigning i opbakningen, og det er ikke mindst efter Brexit og briternes det kaos, der er sket, vi har set i Storbritannien, der har vi set en stigende tilslutning til EU. Så kan vi se, at der er nogle forskelle mellem altså unge og gamle. Og der er det jo interessant at se, at der er nogle af de ældre, der i de senere år er blevet mere positive over for EU, og vi har set, at aldersgruppen, der er sådan 30-40 år gamle, altså de er ikke så positive som de ældre og som de unge. Så der har været sådan en ændring af det politiske landskab over tid. Men samlet set har vi set i de senere år, at der har været en stigning i opbakningen, og der er færre af de hårde EU-modstandere, som vil ud af fællesskabet. Så ser vi så også noget andet, som er interessant, og det er jo, at, og det undersøgte vi efter folkeafstemningen om retsforbeholdet, og lavede en stor rapport om det, og der kan vi se, at det, der gjorde, at et flertal af danskerne sagde nej til den her tilvalgsorden, der skulle sikre os adgang til Europol og en masse andre ting og sager, det var faktisk, at det blev til en sag om grundloven. Folk følte, at det var grundloven, der stod på spil. Og der kan vi se, at når, hvis folk bliver spurgt generelt om EU, og siger, er du for EU? Skal EU finde nogle fælles løsninger i forhold til grænseoverskridende kriminalitet, i forhold til asyl og indvandring, eller i forhold til klimaudfordringer osv.? Så siger danskerne, ja, det vil vi gerne. Vi vil gerne samarbejde, vi vil gerne finde fælles løsninger, fordi det er meget fornuftigt, at det vil fundet nogle fælles løsninger i EU. Men hvis man så i debatten under en folkeafstemning, op til en folkeafstemning, taler om, det er måske grundloven, der er på spil, så sker der noget andet. Og
Og der kan vi simpelthen se, at der er hele 20% points forskel på tilslutningen. Og det svarer for eksempel til, at 50% måske er tilhænger af et politikområde, og så falder tilslutningen til det område til 30%. Det er bare et eksempel, men det ser vi på en række politikområder, så det betyder rigtig meget for danskerne, at vi også beskytter grundloven, og at det ikke er EU er noget, der står i modsætning til grundloven. Så der er sådan en masse nuancer, og vi kigger masse på det, men der er hele tiden overraskelser i det spil der. Hvordan synes jeg, EU håndterer de mange flygtninge? Ja, EU kom på bagkant i 2015, og det gjorde alle medlemslandene også. Altså regeringerne kunne ikke finde ud af at holde de aftaler, de indgået med hinanden, og sendte bare flygtninge over grænsen og håbede på, at andre tog imod dem. Og det var lidt et kaos, og EU havde stillet en masse forslag til at gøre noget ved det. Og herunder også altså modtagecentre, hotspots, hvor flygtninge kommer til Europa, kunne få mad og husly osv., indtil deres sag var færdigbehandlet. Man har også lavet aftaler om hjemsendelse med en række lande i Afrika, og man har indgået aftaler om, at man kan sende flygtninge, ikke flygtninge, men folk, der er illegale, irregulære migranter tilbage til de her lande, mens at flygtninge har vi forpligtelse til, ifølge konventioner, at tage imod. Og der er problemet så i EU, at der er to skoler. Den ene skole mener, at det må medlemslandene selv klare, og så er der nogen, der er ude i grænsezonen, Italien og Grækenland, de får så flest, og det må de selv klare, og vi skal ikke tage nogen. Mens der er andre, som blandt andet kommissionen og nogle enkelte lande, har presset på for at få en fordelingsordning, således at man på solidarisk vis fordeler det antal, at flygtende kommer til hele EU mellem medlemslandene i forhold til deres befolkningstal, i forhold til deres økonomiske styrke osv. Og de to skoler, de kan ikke blive enige. Så den her fordelingsorden, den er skrottet, vil jeg vurdere. Jeg tror ikke, den bliver til noget. Det er muligt, at man kan finde en aftale om, at man måske skal betale sig fra det, så der er nogle lande, der siger, okay, hvis I får nogle penge med en pose, så kan I godt tage flere flygtninge. Men det bliver også svært at komme igennem med. Så lige nu kæmper man om at få ændret de regler, der regulerer modtagelsen af flygtninge. Det er den her særlige Dublin-forordning, hvor det land, de flygtninge kommer til først, også skal tage imod deres ansøgning og behandle deres ansøgning. Og så får de et fingeraftryk, og det kommer de i Eurodac-databasen, som man har i EU, som hele tiden kan finde ud af, hvor flygtningerne er kommet ind i Europa. Og der er lavet visumregler osv. Man har lavet et nyt ETIA-system, et system, som ligesom i USA, hvor man skal søge visum, også bliver registreret, når man kommer ind i EU første gang. Og dermed så ved man meget mere, hvem der bevæger sig over de ydre grænser i dag, end man gjorde tidligere. Men det er klart, at det her det er et problem, som flygtningediskussionen, den splitter medlemslandene. Og det er virkelig noget, som har også endda nogle gange splittet familier og lokalsamfund. Der er nogen, der mener, at vi skal tage imod dem med åbne arme, og der er andre, der mener, at det er bedre enten at spytte på dem, eller sparke dem væk. Og det er et kæmpe problem for vores samfund, at vi ikke kan finde ud af at håndtere flygtninge, de globale flygtningeudfordringer, som vi står overfor, også i Europa. Hvorfor bliver der ikke holdt en ny folkeafstemning i UK, altså i Storbritannien, nu hvor alle målinger viser, at man har fortrudt Brexit, og en, der spørger på SMS? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, Theresa May, den britiske premierminister, hun siger, Brexit means Brexit, så det kan vi ikke ændre. Nu har et flertal, 52%, sagt, at de vil ud, og så skal vi selvfølgelig følge det. Lige nu er der lige et lille flertal for at blive i EU, og vi så her i weekenden, at over 600.000 mennesker gik i Londons gader, den anden største demonstration nogensinde i London, for at blive i EU. Der er mange, der har opdaget, at gud, jeg mister en masse borgerrettigheder, og gud, vores økonomi kan få nogle ordentlige sår, og det kan gå ud over vores velstand, og det kan måske være svært at få medicin frem, og andre ting og sager, som der er fremme i de britiske medier. Så det dramaet er blevet stort, og det har fået nogen til at ændre mening. Men hvis man skal gå helt til benet, så er der ikke så stor sikkerhed for, at det bliver det ene eller andet udfald. Altså, der er ikke ret mange, der flytter sig fra farvel og tak siden til over til, vi skal blive her i EU siden. Så det er altså et Storbritannien, som er splittet lige over. Parlamentet er splittet, partierne er splittet, Theresa Mays konservative parti er splittet.
Og derfor er det svært at forestille sig, at der kommer en ny folkeafstemning lige foreløbig. Jeg tror, man skal igennem en politisk krise. Jeg tror, at det, der kan ske nu, det er, at Theresa May og hendes regering får lavet en aftale med EU27. Man får en aftale på plads i november og december. Så kommer hun tilbage til parlamentet. Og hvad sker der så? Kan hun få flertal? Det er der stor risiko for, at det kan hun ikke. Og så står man i suppedasen en gang til. Så har man formelt en aftale, men et parlament, der ikke vil bakke den op. Så kan der måske blive nyt valg i Storbritannien. Og så må man se, hvad den nye regering finder på. Og så kan det jo godt være, at man vælger at sige, lad os lige tage en ny folkeafstemning. Men det tager altså lidt tid, før man kommer derhen. Skal vi have et større eller mindre EU? Det er jo et af de der klassiske spørgsmål. Altså i Danmark taler vi altid om, at vi vil gøre op med det her byråkrati, der er EU. Og EU er et kæmpe byråkrati og en kæmpe maskine osv. Faktisk er der færre ansatte i Europakommissionen og EU-institutionerne, der er i Københavns Kommune. Så stort er byråkratiet heller ikke. Og vi betaler ca. 1% af vores samlede årlige velstand til EU, så det er heller ikke så meget, man betaler til EU. Briterne, som jo gerne vil gøre op med byråkratiet i EU, som det var en af de store sager i deres folkeafstemningskampagne, de har fundet ud af, at når man melder sig ud af EU, så skal man jo til at have en masse nationale embedsmænd. Så nu er briterne i gang med at ansætte 15.000-30.000 embedsmænd nationalt, fordi at de skal til at lave nogle opgaver, som tidligere blev løst sammen med de andre EU-lande. Det er for eksempel kontrol af medicin, fødevaresikkerhed, og det er en række andre ting, tolddeklarationer og andre ting. Så de skal til at bygge deres nationale byråkrati op, hvor de tidligere blev løst sammen med de andre EU-lande. Så jeg synes, det der spørgsmål om større eller mindre EU, synes jeg er lidt sådan, det er ikke helt det, som det handler om. Altså jeg synes, det handler mere om, at det EU gør godt nok, skaber det resultater, eller skaber det ikke nogen resultater? Er det til gavn for vores samfund, og giver det også borgere noget tryghed og noget sikkerhed i hverdagen? Laver de fornuftige aftaler, eller er det noget skidt, de laver? Og nogle gange så kommer der nogle ting ud af EU's beslutningsproces, når rådet, ministerrådet med medlemslandene skal forhandle med Europaparlamentet, vores folkevalgte, om en aftale, og så kommer der noget ud, som man ikke bryder sig om. Og sådan er det også med Folketinget. Men jeg synes, det er vigtigt at diskutere EU. Hvad er det for et EU, man vil have? Og hvad er det, EU skal beskæftige sig med, end det her større og mindre? Så jeg synes, det er mere et spørgsmål om et bedre EU, i stedet for et dårligere EU. Og det kan jo føre rigtig mange steder hen. Der deler folk så også efter anskuelse, og nogen er venstreorienteret, nogen er højreorienteret, og nogen vil hellere lægge snittet lige midt imellem. Altså, så det er svært at diskutere, synes jeg. Så er der Jens, der spørger, hvor vigtig er Europol for Danmark? Får vi stadig nok ud af det? Det er rigtig vigtigt for Danmark. Altså, Europol er meget vigtigt for Danmark. Og derfor kæmpede regeringen og de politiske partier jo om at få en aftale om Europol, efter vi havde sagt nej ved folkeafstemningen i december 2015. Og det var jo meget paradoksalt, fordi flertallet af danskerne ville jo gerne med i Europol. Så da vi så har sagt nej til tilvalgsordningen, hvor Folketinget jo selv kunne sige ja tak til Europol, og så kan man bare gå ind på fuld vis og få medbestemmelse, så må vi jo tigge og bede EU om, de andre EU-lande om, at få lov til at få ændret to love i EU, og det lykkedes så på rekordtid at få ændret de her to love i EU, så vi fik en særaftale. Og det har betydet, at dansk politi stadigvæk kan samarbejde med de andre EU-landes politistyrker om at opklare sager om grænseoverskridende kriminalitet, og det er jo rigtig godt, fordi det hjælper politiet. Det betyder for eksempel, at politiet kan søge efter informationer på folk, der har kriminelle forhold i andre EU-lande, og finde ud af, hvor de kommer fra. Og det er rigtig vigtigt. Problemet er bare, at vi kan ikke få direkte adgang til de data, som EU har. Vi kan ringe via nogle Europol-ansatte, fordi det er den særaftale, man har fået med Europol. Den går ud på, at der er nogle ansatte, som Rigspolitiet, så kan ringe til nogle Europol-ansatte og sige, hey, er der ikke et eller andet ham her, som har et eller andet kriminelt forhold, kan I søge på ham i databasen? Og så søger de Europol-ansatte i det, og så nogle minutter eller timer efter, så får vi de her data. Og det er sådan nogenlunde. Problemet er bare, at de andre lande, de kan søge direkte i databasen, og det er Rigspolitiet ret træt af, og de har jo tidligere sagt, at de havde foretrukket, de er godt klar over, at vilkårene er, som de er, og vi må acceptere de vilkår, der er. Men hvis vi kunne få et direkte dataadgang, så kunne det komme lige ned på den håndholdte politimand, så kunne han trække sin telefon frem, og så kunne han så lige søge på databasen, og kunne han se,
om ham, der stod med det her bil, som så lidt mistænksom ud, også havde et kriminelt forhold. Og det ville være meget lettere for politiet at opklare sager på stedet, finde ud af, hvad sammenhængene var, hvis man kunne søge databaserne direkte. Men dansk politi søger rigtig meget i databaserne, vi har jo søgt millioner af gange, både i Europols database og i Schengens database, så det her grænsesarbejde der i EU, der har politiet søgt over 20 millioner gange i 2017. Og i Europols database, EIS, der har man søgt 5,6 millioner gange i 2017. Så der bliver søgt rigtig meget. Og noget af det, som de søger på, det er jo noget, som folk ikke ved, men der er kommet det her med nummerpladescanninger, og det er der også ved grænsen, hvor man laver nummerpladescanninger. Men de er kun effektive, fordi man kan søge ned i EU's database og trække data ind fra for eksempel den her Schengen-grænse-database. Og så kan man se, om det for eksempel er en stjålen bil eller andre ting, og så er det meget nemmere for folk lige at kalde dem ind og sige, hey, du skal lige herind, og så kan man finde ud af, hvordan det egentlig forholder sig. Så man bruger Europol, og det er et vigtigt redskab for politiet, og det er vitalt for også for borgernes sikkerhed, at man har det her samarbejde, for der er masser af grænseoverskridende kriminalitet, som man nemmere kan håndtere, hvis politiet samarbejder på tværs af grænserne. Han spørger, om det er rigtigt at tænke sig Europa for støtte for Danske Bank. Det er helt korrekt, og jeg ved godt, du tænker sikkert på hvidvaskskandalen og sådan nogle ting. Og personligt synes jeg også, at det er vigtigt, at man får ryddet op i den sag, og der skal ikke være hvidvask i Europa. Så det er jeg sådan set klart selv modstander af, og det har vi også skrevet notater om, hvorfor vi mener, der skal gøres noget hvidvask, og det er vigtigt at styrke de europæiske hvidvaskregler. Så det er bare lige for at understrege den del. Danske Bank valgte sidste år at gå ind i tænketanken og gå ind i vores bestyrelse, og de støttede os også med en million kroner om året. Ligesom de har givet støtte til CBS og andre institutioner, har Danske Bank også givet støtte til tænketanken. Og det er vi rigtig glade for, at de har støttet os. Og de er stadigvæk medlemmer af vores bestyrelse. Så Danske Bank er også en del af tænketanken Europa. Hvilke forhold der er i banken, og de ansvarlige i banken skal stilles til regnskab for, jamen det er jo en sag mellem myndighederne og Danske Bank. Det er ikke en sag direkte for os. Jeg har svært ved at forsvare pengehvidvask, det vil jeg aldrig nogensinde gøre, og jeg vil til enhver tid forsvare vores ret som tænketank til uafhængigt, og det er jo det, der er karakteristisk for vores tænketank, at vi arbejder uafhængigt. Vi vil ikke være i lommen på dem, der finansierer os. Vi er uafhængige, og det skal vi være. Det fremgår også i vores vedtægt, at vi skal operere uafhængigt af dem, der støtter os. Vi har også andre, der støtter os. Vi har Kommunernes Landsforening giver medlemsbidrag, og der er flere andre, der giver medlemsbidrag, fordi de synes, det er vigtigt, at der er oplysning omkring EU. Og vi ønsker at give uafhængige oplysninger, og vi vil ikke være en lobbyorganisation. Det er der andre, der er. Og på samme måde med Danske Bank, de kan ikke bestemme, hvad Tænketank Europa laver, og derfor har vi også lavet notater om pengehvidvask. Og vi vil også komme med anbefalinger til, hvad man skal gøre med den her store skandale, der senest har optaget danskerne med Cum-Ex, ligesom alle mulige andre skandaler. Og de vil ikke lægge bånd på os selv. En tænketank er ikke en tænketank, hvis den er i lommen på lobbyorganisationer og interesseorganisationer eller andre. Vi er nødt til at operere uafhængigt. De er gode til deres arbejde, de skal lave deres arbejde. Danske Bank skal lave deres arbejde ordentligt, og det skal de interesseorganisationer, der har støttet Tænketank Europa også, men de gør det på deres måde. I Tænketanken, der opererer vi uafhængigt, og det fortsætter vi med at gøre. Astrid spørger, er det godt, at vi nu får mulighed for at se, hvad der sker, når et land træder ud af EU? Altså, jeg synes, det er en stor tragedie, at briterne, som har været en del af fællesskabet siden 1973, har valgt at træde ud af EU, og jeg er rigtig ærgerlig over det, fordi at Danmark har jo lavet rigtig mange gode alliancer med briterne, og har støttet sig op af briterne i mange sammenhænge, og de har været en stærk allieret for os i EU. Og derfor er det trist, at de forlader fællesskabet. Og man er også nødt til at respektere deres beslutning, og det er vi bare nødt til. Og så må man tage den derfra. Jeg tror ikke på, at vi kan få dem til at ændre opfattelse. Altså, vi må sige, at det er bare realiteten. Og så må borgerne jo selv gøre op med sig selv, om de synes, det er et godt resultat, som briterne får ud af det med den endelige aftale eller ej. Men det er jo en forhandlingssituation, og der er vi nødt til i Danmark at forsvare Danmarks interesser, og EU, 27 lande, er nødt til at forsvare Europas interesser. Vi kan ikke forsvare de britiske interesser, det må de selv gøre, som de bedst kan.
Og så har jeg fået at vide, at tiden er løbet ud. Og jeg vil gerne sige tak, fordi I har stillet så mange gode spørgsmål. Det har været en fornøjelse at være med her i DK4. Og jeg håber, at I følger med på kanalen i de andre udsendelser omkring EU. Det er vigtigt, at vi får mere oplysning om det. Tak for i aften.